Sony Ericsson Xperia X10 Mini Pro, det er simpelthen navnet på den måske mest interessante telefon, som Sony Ericsson de har lanceret her i aften. Det er en, ja, som navnet siger, en mini-version af den store X10'er. Som den store X10, så er X10 Mini også et fuldt tastatur til at skrive på. Det bliver måske lidt småt, men umiddelbart så er vores første indtryk, at det egentlig fungerer meget godt. Men det er måske mest interessante ved Sony Ericssons løsning til den her telefon, når man skal betjene den, det er, at de har placeret 4 ikoner oven på telefonen, så op i de forskellige hjørner. Og som vi kan se, så går det faktisk ret hurtigt, når man trykker på ikonerne. Det er ikke så let at betjene den med en hånd, som de lover. De nederste knapper her, de er ikke så trykvenlige. Men en ting fungerer i hvert fald, og det er styresystemet her. Det går lynhurtigt, må man sige. Ellers så er der 3 skærme med programmer på. Der er ikoner til radio og Gmail her. Her er der, kan man sige, andre forskellige ting. Og så er der en til webbrowser og så videre. Og det er jo en Android-telefon, så der er adgang til Androids Market, som hedder Butikken på svensk. Der sidder et 5 megapixel kamera i X10 Mini, og det er nogle ret lækre menuer. Der er kommet noget nyt her, der man skal vælge forskellige indstillinger. Vi tager lige et billede. Sådan, det tager lige lidt tid. Tiden går, billedet tages, og vi venter. Javel. Så Sony Ericsson, de siger, at der ikke er softwarefejl på deres nye telefoner. Det er vi her med bevist, at det er der til synlæderne. Vi har taget et billede, og så er det sort skærm. Hvad helvede er den af? Men vi prøver lige igen. Så lykkedes det. Når man så har taget et billede, så kan man så let sende det til sin e-mail, til Gmail, eller hvad man nu ellers har. Ting og sager, man gerne vil sende til. Alt i alt, så virker X10 Mini som lidt af en billig telefon faktisk, som rent materialemæssigt. Det er plastik, og der var nok lidt metallignende kant rundt om her. Men en af årsagerne til, at den måske føles så billig, det er, at den er utrolig let. Men udover kameraet, det er lige svigtet, så synes jeg, at styresystemet, der er Android, det går rigtig hurtigt i telefonen. Så måske Sony Ericsson, de har lidt hold i, at de siger, at telefonen faktisk er klar, når den kommer ud på markedet her i Q2.